sad sammen med to. En af fra mit værelse, så en havde Nora nede i hallen. Og så sagde vi, kunne det ikke være lidt sjovt, hvis jeg barberede mig kaffe, bare lige pludselig. Folk var meget sådan overrasket over, at det lige var mig, der ville gøre det sådan, fordi folk havde bare fået sådan et indtryk af, at jeg bare var sådan en, lidt ligesom, bare sådan en, ja, sådan en lille lyshåret pige. Folk var rigtig positive, nogen var lidt sådan chokeret, men altså, der var faktisk ingen sådan rigtig negativ. Sådan, alle var rigtig søde. Det virkede som om, folk havde nemmere med ligesom bare sådan at snakke til en, fordi der var noget at snakke om.